Mit navn er Tine McCulloch. Jeg er overlæge på Aalborg Universitetshospital på kræftafdelingen. Jeg har arbejdet med at behandle patienter med kræftsygdomme siden 2002, og de sidste 10 år har jeg beskæftiget mig kun med behandling af patienter med lungekræft. Vi skal tale lidt om den udvikling, der er sket inden for behandling af lungekræft over de seneste år, og også om de resultater, der netop er blevet præsenteret på den store europæiske cancerkongres, der hedder ESMO. Hvis vi starter med at kigge tilbage over de seneste år, hvad der er sket inden for udviklingen af diagnostisering og behandling af lungekræft, så kan man sige, at der er sket flere ting. Den ene ting er, at vi har fået en bedre forståelse for sygdommens biologi. Vi har lært mere om sygdommens forskellighed i form af, at vi har fået kendskab til, at lungekræft er en varieret sygdom. Der er mange biomarkører, der gør sig gældende i forhold til netop, hvilken undertype af lungekræft patienterne har. Derudover så har vi også fået bedre muligheder for udredning. Vi har fået bedre billeddiagnostik. Det er blevet standard, at man laver PET-CT-scanning, når man udreder patienter for lungekræft. Og vi har også fået bedre adgang til at lave MR-scanning. Og på den måde så har vi bedre mulighed for at, når vi skal finde ud af, hvor syge patienterne er, afklare, hvor stor er sygdomsudbredningen i kroppen. Vi har altså med andre ord fået bedre muligheder for at finde de rigtige patienter til den rigtige behandling. Og det gælder både på diagnosetidspunktet og også senere i forløbet, hvis der er tilbagefald af sygdommen eller hvis der er behandlingssvigt. Der er også blevet udviklet flere nye lægemidler over de senere år, og det gælder blandt andet, vi kan nævne immunterapi, som har fået en stor plads i behandling af lungekræft, men vi har også fået behandling til flere undergrupper af patienter, og det kræver jo også, at man finder de patienter, og dermed har der også været et stigende behov for flere biomarkørundersøgelser i selve udredningen af patienter med lungekræft. I Danmark der er det fuldstændig standard, at patienter med uhelbredelig lungekræft bliver udredt i forhold til at afklare, om der er nogle positive biomarkører. Men sådan er det ikke alle steder i verden. Og netop på ESMO, der blev det også fremhævet, hvor vigtigt det er, at man laver den her udredning. Men man kan tage et land som USA for eksempel, der er det faktisk kun 50% af patienter med lungekræft, der bliver udredt i forhold til, om de skulle have en biomarkør, der gør, at de kunne tilbydes en speciel behandling. Så det er et af de vigtigste redskaber, vi har som kræftlæger til at kunne finde den rigtige behandling, det er, at patienterne bliver udredt rigtigt fra starten af. Ligesom vi allerede nu som standard behandler patienter med lungekræft, som har for eksempel en ALT-translokation, en EGFR-mutation eller en ROS1-translokation, så kan man også se på udviklingen, at der fremover i de næste år vil komme flere nye lægemidler til andre subgrupper af patienter. Og dermed så øges behovet for at afklare biomarkørerne selvfølgelig yderligere. Man kan sige, at jo mere vi undersøger, jamen jo mere opdager vi, at lungekræft er en utrolig kompleks sygdom, og det har baggrund i, som jeg nævnte lige før, at forskellige patienter har forskellige biomarkører. Der kan også være forskellige resistensmekanismer på spil, og det vil sige, at sygdommen varierer meget i forløb fra den ene patient til den anden. Og vi er kommet et godt stykke af vejen gennem de sidste specielt 10 år, men det er klart, at udviklingen den fortsætter, og det er kun godt, så vi kan blive endnu dygtigere til at behandle patienter med lungekræft. Hvis vi så kigger på, hvad skete der på ESMO i år, så vil jeg blandt andet nævne, at der var nye resultater til nye undergrupper af patienter. Nu nævnte jeg lige før ALK, EGFR og ROS1, som er dem, vi kender. Men på ESMO, der blev der også fremhævet resultater til en ny undergruppe af patienter, nemlig lungekræft med HER2-mutation. Den kender man fra brystkræft, men man har ikke indtil nu identificeret den til lungekræft. Men det, man har fundet ud af, det er faktisk, at 3% af patienterne med ikke-småcellet, ikke-planocellulær lungekræft har en HER2-mutation. Og på ESMO, der var der så resultater fra et studie, der hedder Lung Destiny 01-studiet. Det var et lille studie, der var 91 patienter med, og det var alle sammen patienter, der havde HER2-muteret lungekræft. De fik et nyt lægemiddel, og når man gav det efter, at de havde modtaget standardbehandling, så kunne man faktisk se, at 55% af patienterne fik respons på den nye behandling. Det er selvfølgelig rigtig tidlige resultater, men det bekræfter teorien om, at lungekræft er en divers sygdom, og det er vigtigt at finde ud af lige nøjagtigt, hvad der gør sig gældende for den enkelte patient.
Der var også et helt symposium dedikeret kun til KRAS-muterede lungecancerpatienter. Vi ved, at KRAS-gruppen udgør cirka omkring 20% af patienter med ikke småcellet, ikke planocellulær lungecancer. Og af de 20%, der er det cirka halvdelen, der har den, der hedder KRAS-G12C-mutationen. Og netop til den mutation, der er nye lægemidler på vej, som kan blive relevante også i klinikken. Det var der masser om på ESMO, og der var også ny viden om, at igen, så er virkeligheden desværre ikke så enkel, som man kunne ønske sig. Der er også resistensmekanismer på spil, når man taler KRAS, der gør, at selvom patienterne har den samme KRAS-G12-mutation, så kan de have en anden sideløbende resistensmutation, der gør, at de ikke har samme effekt af behandlingen. Så igen, så må vi afvente flere resultater, men det er rigtig positivt, at der sker nye ting, og man bliver klogere på behandling af lungekræft. Og så kan man sige, når først at studierne er lavet færdige, og man har de endelige resultater, så kommer der også en administrativ proces, at ny medicin skal jo først godkendes i Europa via det europæiske medicinagentur, og når det er sket, så vil der også være en proces i Medicinrådet i Danmark, før medicinen endelig er godkendt til brug i Danmark. Jeg vil også godt nævne lidt om immunterapi, fordi det er jo en stor del af vores behandling. Vi har brugt immunterapi til behandling af lungecancer siden 2015. Det startede på den måde, at det var efter kemoterapi, at man gav immunterapi først til patienter med planocellulær ikke-småcellet lungecancer. Så fik det indikation til ikke-planocellulær non-småcellet lungecancer. Efter anden behandling, så rykkede det frem i første linje som monoterapi, og så er der kommet godkendelser til kombineret kemoimmunterapi, så det har været en fortløbende proces. Vi giver det også opfølgende efter kurativ kemostrål. Det kommer jeg lige tilbage til lidt senere, men ellers på, kan man sige, så processen har været, at det er gået fra at være andet valg i behandlingslinjen, så er det rykket op i første linje behandlingsvalg, så er det rykket frem til den kurative del, hvor man giver det efter kemostrål. Og det næste, der sker, det er selvfølgelig, at så rykker det op i nærheden af, når patienterne bliver opereret. Altså det, man kalder adjuverende behandling. Der blev præsenteret data fra det studie, der hedder Empower 010. Og det er et af de første studier, hvor man har kunne se, ikke at overlevelsen bliver forlænget, for det ved man ikke endnu, men at tiden til, at sygdommen blusser op igen, bliver forlænget. De patienter, der var med i det studie, de havde alle sammen gennemgået en operation, og efter det blev der så trukket lod, om de skulle have et års opfølgende immunterapi eller blot observation. Og så modne som data er nu, der kan man se, at tiden til tilbagefald bliver væsentligt forlænget, når man giver immunterapi, i forhold til hvis man ikke giver det. Man kan også se, at effekten er størst hos de patienter, der har det, man kalder PD-L1 positiv sygdom. Det betyder, at PD-L1 er en biomarkør, som man undersøger hos alle patienter med ikke småcellet lungekræft, og man ved til en vis grad, at effekten af immunterapien afhænger af, om patienten har det, man kalder PD-L1 positiv sygdom. Det er helt sikkert, at det her med det adjuverende, det kommer vi til at høre mere om, men der igen må man afvente resultaterne, inden vi ved, om det bliver en behandling, der skal tages i brug i klinikken. En anden ting, jeg også gerne vil nævne fra ESMO, det var lidt i forhold til immunterapi, når man giver kurativ kemostrålebehandling. Der blev der i 2018 præsenteret resultater fra det studie, der hed Pacific-studiet, hvor at patienter, der havde modtaget kemostrålebehandling, efterfølgende fik et års immunterapi. Og der ved vi, for det studie er færdigt, og der er resultater, man ved, at overlevelsen er bedre både 3, 4 og 5 år efter, når man giver immunterapi. Så det er også en behandling, vi har indført i Danmark og giver. Det, der var spændende på ESMO, og det, der altid er spændende, når man begynder at implementere behandlinger fra forskning ud i virkeligheden, det er, om det så går lige så godt ud i virkeligheden, som det gjorde i forsøgene. Og det har man faktisk undersøgt. Der er jo flere lande, der er gået sammen i et samarbejde i det studie, der hedder Pacific R. Og R'et, det står for det, der hedder Real World Data. Og det betyder, at man observerer patienter, der får behandling ude i virkeligheden, og samler information sammen om, hvordan det går. Og i det her studie, der var 1.150 patienter med, så det var et stort studie. Og som sagt foregik det i flere lande, så det vil sige, det var ikke kun ét sted, det var flere steder, som også så på den måde repræsenterer, hvordan behandlingerne bliver givet ud i verden.
Og i studiet, der, det var tidlige data, man så, så det man så, det var ikke overlevelsen endnu, fordi det kræver, at man har fulgt patienterne i 5 år, det har man ikke endnu. Det man så, det var det, man kalder progressionsfri overlevelse, og det betyder tid til, at sygdommen rører på sig igen. Og der kunne man se, at den lå på 22 måneder, og det var faktisk bedre, end det lå, da man på et tilsvarende tidspunkt opgjorde data fra Pacific-studiet. Der lå det på lidt under 17 måneder. Så på den måde er det rigtig positivt, fordi det bekræfter, at behandling også virker ude i verden, når det ikke kun er højt selekterede patienter, man giver behandlingen til. Så det er et studie, der bekræfter, at det, vi allerede har implementeret, det faktisk virker. Så det er rigtig godt at tage med hjem. Hvis man sådan samlet skal konkludere på ESMO, så kan man sige, der var ikke breaking news, der sådan gør, at vi skal hjem og ændre praksis lige nu og her, men der var en masse små skridt i den rigtige retning, vil jeg sige, som gør, at vi kan have et håb om, at behandlingen vil udvikle sig også over de næste år, så vi bliver bedre, endnu bedre til at behandle patienter med lungekræft.